He's here. He's here. He's here. He's here. Det var midt i julenat, sneen faldt overalt i city ligesom kuglevand. Nogen sagde de så ham lande, men det lød en smule plat. Han var kommet ovenfra, uventet som en fugleklat. En gammel dame sagde hun var ved at besvime på stedet, fordi hun stod lige der hvor han blev beamet ned. I bar dolk som Arnold i Terminator 2. En gadedreng tabte øjne, mund og skate og sko. De så hvad de så, for de stod hvor de stod. Dem der hørte på dem troede, de var skøre i deres hoved. De måtte have set forkert, nok fordi det sned. Til sidst droppede de tanken, sank igen ned foran TV. Imens I fører han så en bedlers ham. I nakken står der Made in Bethlehem. Det er koldt, og også han kan få en slem forkølelse. Også han har brug for medmenneskers medfølelse. Han gik ind på et herberg, men der var ikke plads. En hel masse tomme senge, men kun til dem med dansk pas. Desværre, vi tager ikke imod udlændinge, kun lokale gamle kendinge. Ingen kunne genkende, at det var ham fra Jerusalem. Lignede bare endnu en, der var gået fra hus og hjem. Sagde med rusten stemme: jeg behøver hverken pude eller dækken. Jeg kan bare sidde op ad væggen. Men desværre stod der i et cirkulær, så han gik videre til en kirke, mens vejret det kun blev værre. Og ham der modtog, han havde præstekrav på, så han var i god tro, men sagde det havde andre ikke krav på. Ikke at han syntes at det var morsomt, men han turde ikke efter den tur med irakerne i Brorsons. Så gå med Gud og farvel. Det var koldt, kun i kjortel. Naboen var et bordel, så der bankede han på. Der blev han lukket ind. Han lidt træt og lidt slidt, men stadig smuk kvinde. Det er vist længe siden, at du sidst så en bruser. Kom, lad mig give dig lidt glidecreme på dine fusser. Han tog imod og følte sig ret svag, og udenfor råbte politiet: luk op, det er en razzia. Du har modtaget en ydelse. Har du kvittering for den ydelse? Hvis ikke er det en forbrydelse. Ud igen til kuldegraderne, der fjendske. Det blev for meget, man er dog kun et menneske. Så han satte sig forsigtigt og forsagt, slukkede blik under sin hårpragt, armene kovslagt, altså bredt ud som dengang han hang på korset. Og det ender så endnu en gang tosset. Først da han er frosset ihjel i den fjendtlige vinter, må han endelig komme indenfor i kapellet, afsjælet og under et lagen. Bedemanden tabte hagen, da han skulle hentes på tredje dagen. Nogen blev bange, nogen nysgerrige, de fleste en kombi. Hvem var han? En superman eller en zombie? Man opsatte en efterlysning. Man forsvundet, indlagt for ekstrem forfrysning. Formodet død, men åbenbart kun i koma. Cirka 30 enten hjemløs eller Roma. Men det gav hits, ingen tog notits. Han måtte være det, politiet kalder en solist. Bedemanden skulle lige til at lukke biksen, da han så en lille lap ligge på briksen. Hvis du læser dette postkort, er jeg gået bort, fordi min krop fik det for frosthårdt. Jeg blev menneske for at teste min næstes respekt. Derfor nægtede jeg at bruge special effects. Det med at sidst gik jeg på en sø, og vandet bare var nok ikke blevet så vildt, hvis I vidste det var januar. Ham journalisten, der skrev det i avisen, vidste det fik flere views, hvis han ikke nævnte isen. Det er kun stakler, der ikke tør tro uden mirakler. I indser ikke, jeres hjerter er fakler. Det vil være synd at kalde det fremskridt, for det her besøg endte jo med det samme shit. I er stadig lynhurtige til at dømme, men denne gang var det trods alt kun forsømmelser og ikke søm. Min kærlighed slår mig ihjel. Miraklet er, jeg elsker jer alligevel.